Vigman, lørdag skal vi tage turen til Aarhus og Rigsbank Stadion, hvor Aarhus Fremad venter. Hvad er det for et hold, vi skal op og møde? Jamen, et godt spillende hold. En god træner, som jeg kender ret godt. Og et hold, som er meget, meget klar i spyttet, hvad de vil. Så vi skal være klar på, at det er, som lidt det jeg sagde sidst mod 93, et hold, som gerne vil spille fodbold og definerer meget deres stil på med bolden, og det skal vi ud og byde op til dans. Og hvordan ligger den stil til os? Den ligger jo fint, altså forstået på den måde, at hvis det lykkes for Aarhus Fremad, jamen så kommer de til at have overhånden over os, og kommer vi til at være gode i de perioder, hvor at vi kan begynde at få den over på vores præmisse, jamen så kommer Aarhus Fremad også til at få det svært. Så det er sådan, det bliver. Uden at du skal afsløre alt for meget, men hvordan skal vi så sørge for at få kampen over på vores præmisser? Jamen, det er jo at virkelig være stærke i duellerne, virkelig være gode i vores presspil, virkelig være afklaret i, at de også lykkes med en gang imellem, og hvad vi så gør, og samtidig med det være mega gode og effektive på, når vi så får fat i bolden og gør, hvad hedder det, og slå til. Samtidig med det, når vi har bolden, være meget afklaret i at spille fodbold på de rigtige steder, spille fodbold, som vi gør, spille, hvor der er plads, og derigennem komme med al den power, som vi har, som helt sikkert skal gøre det mega svært for os fremad. Og hvis vi kigger lidt på optakten til kampen her i løbet af ugen, hvad er det så, vi på træningsbanen har fokuseret på? Er det på, hvad de kommer med, eller er det mest på, hvad vi selv kan bringe? Når jeg træner fodbold, så fokuserer vi ufattelig meget på os selv. Men det er klart, at der hvor jeg er som træner, så ved jeg alt omkring modstanderen, og det ved mine spillere også. Så det er klart, at det handler om, at vi træner på det, vi skal være gode til. Det, vi skal, have fokus på. Men selvfølgelig med de ting, som vi må anerkende, og Aarhus Fremad også er gode til. Så det er sådan en prioritering, ja. Tak for det.